inden for sådan noget, tror jeg, Naser Carter. Jamen, jeg kan altså godt lide hende og Tony Sif, fordi hun har sådan en Gucci-taske og sådan noget der. Ja. Det synes jeg er rimelig fedt. De røde, de er rigtig flot. Ja. En rød Gucci har jeg set og sådan noget der. Det er også første gang, jeg nogensinde har prøvet. Ja, når man tænker på det, synes jeg, det er meget godt. Var det? Ja, jo, helt sikkert. Jeg har over mig selv, hvor god jeg er, faktisk. Ja, det er rigtig godt. Vil du se også noget, vi skulle vide eller et eller andet? Hvad ja, altså nu når du kommer helt til Jylland, så synes jeg, at jeg skal lave noget mad til dig. Så lad os gøre det. Hvis jeg kan få dem ud igen, dem her. Er det her, du bor? Ja, så er det. Velkommen til. Tak. Tak, Nadia. Vi ses. Derfor har de planlagt, at de skal på fiskespag med deres dates, for at tjekke, om de har lækre fødder. Hvad vil du gøre, hvis han er grimme fødder? Ej. Så kunne jeg sgu godt få det så. Sådan virkelig, sådan, så gider du ikke se ham mere. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg da ikke. Jeg ved bare så, en anden gang, hvis han skulle med herhjemme, og han sidder der, så er det bare siddet og tænkt på de der ulækre tær under strømperne. Ej, det kan jeg simpelthen ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er ikke i orden, at hans fødder ikke er, som de skal være. Er du god til at lave mad? Ej, ikke verdensmester. Ikke verdensmester. Hvorfor kom du til Esbjerg? Det er lidt mærkeligt, hvis du er fra København. Man plejer at være sådan en jyde, der kommer til Danmark, ikke? Jo. Men ikke Danmark kommer til Jylland. Jeg tror bare, jeg er et meget spontant menneske, der skal prøve noget nyt en gang imellem. Nå, og så fik du lyst til at tage til Esbjerg. Ja. Altså hold op. Har du nogle glas ude? Ja, vi kan bare drikke dem her. Nå, men skål, men tak for invitationen, du inviterede mig til Esbjerg. Det var rigtig hyggeligt. Ja, det er dejligt. Altså, det er meget anderledes end København og sådan noget. Ja. Det er jo ikke for at være tarvelig, men altså, det er jo ikke lige min stil, ikke? Altså, han bor bare ikke så pænt, ikke? Altså, han bor sådan lidt, du ved, sådan Rema 1000-agtigt, ikke? Jeg kan da godt lide hans puder og sådan noget, ikke? De der meget pæne. Han har da også nogle flotte stole, sådan, okay. Men så alt det andet, det er ikke pænt. Og det er en gåde for Gustav, hvorfor Daniel er flyttet fra København til Esbjerg. Jeg tror bare, at på det tidspunkt i mit liv i 2008, der skulle ske noget nyt. Og så flytter man til Jylland? Og så flytter man lige til Jylland, ja. Fordi hvis der skal ske noget nyt, så tager man til New York, eller til Miami, du ved ikke, til London, men altså til Esbjerg? Ja. Man må sige, er det ikke også billigt at bo i Esbjerg? Det er en meget billig. Bor man så i Esbjerg, du ved ikke, et andet land, som der er meget, meget billigt at bo i, ikke? Så burde man ligesom kunne bo lidt større, ikke? Altså, eller er det bare mig? Jeg er virkelig overrasket, at du har taget helt til Esbjerg fra København. Ja, men det er da også lidt af et skridt ved det. Det er ligesom, hvis jeg boede på Frederiksberg, så ville jeg tage til sådan Afghanistan eller sådan noget. Afghanistan? Det er jo samme skridt på en eller anden måde, ikke? Fordi altså, det er jo rimelig langt væk og sådan noget. Jo, det er rigtigt nok. Så. Har du olie? Det tror jeg faktisk ikke. Nej. Nå, okay. Hvordan har du det der med 2 mænd skal giftes og sådan noget der? Vil du gerne giftes en dag? Jeg har faktisk været gift. Har du været gift? Sidste år faktisk. Vi var gift i 3 måneder. Har du været gift? Ja. Kun 23 år? 22, ja. Manden er jo kun 22 år, så har været gift. Jeg tænker mig sådan lidt, er det en joke, eller mener du virkelig det seriøst, du ved ikke? Jeg vil sige, Altså, jeg vil sige, at mine tæer er nok ikke dem, jeg går allermest op i hvert fald. Men altså... Hvorfor ikke det? Der er ikke nogen, der skal glo på mine tæer. Det er der jo så. Om sommeren. Jo. Om sommeren? Jeg kigger da på dem nu. Ja, nu? Ej, det er vigtigt at have velplejet fødder. Også hænder og sådan. Så de skal smøres ind hver dag? Ja, de skal ikke, men det er jo når jeg går ud i badet, så bruger jeg creme over det hele, og så ryger de jo med. Så du bruger den samme creme til fra top til tå? Hallo. Hallo. Ja. Flot, Julie. Du er så kørt hen til en skranke, hvor der ikke er nogen. Tak. Ej, det gør det hele tiden. Hvorfor kører jeg frem? Jeg vil sætte den i bak. Hvorfor kører jeg fremad, når jeg sætter den i bak? Hvorfor kan jeg ikke skifte gear? Ej, for helvede. Woohoo! Nu er jeg i Sverige. Gatter? Ja. Vil du så se det? Jo, jeg ser. Hallo?
Ej, det er jo så Elvis Presley, hvis han har siddet. Så der. Det er fabulous. Det er fantastisk. Før følte jeg mig hot, ikke? Nu føler jeg mig ekstra hot. Sweetie, vil jeg? Nej. Mine forventninger til i aften, det er, at vi møder nogle rigtig lækre fyre, og fyrene, de tjekker min look, og så min jakkesæt ud, ikke? Og tjekker min stramme numse, du ved, i den der jakkesæt, ikke? Så man, Big party! Jeg er helt i chok. Skal der, come on! Nej, folk stiger også, altså. Og jeg elsker musik! Højere! Så er vi klar, du. Oh my God! Smukheden for mig, det er ikke nok med, at jeg er bare smuk sådan her, som jeg er lige nu. Fordi jeg ved godt, jeg er smuk, ikke? Men det er det indre, du ved, ikke? Jeg har en indre smukhed, ikke? Som der lyser ud, ikke? Og det er lige meget, hvad for noget tøj jeg har på. I Nykøbing Falster skal Melanie i gang med sin 3. speed date. Altså, da jeg så, at han kom gående, så at jeg virkelig, virkelig håbede på, at han ikke ville komme over til mig. Jeg havde set ham derinde. Men fair nok. Respekt for, at han er nødt til at komme over og sætte sig over for mig. Så hvad går du og laver til hverdag? Jamen, jeg er selvstuderende som fjernkursist. Hvad går du så og laver din fritid? Arbejder du eller noget? Nej, jeg er med i blandt andet med i Guldborgsund Ungdomsråd. Hvad synes du om aftenen i aften? Er der sådan mange interessante... Der er ikke noget interessant overhovedet, synes jeg. Men i det mindste en god drink. No offense, men altså det er jo så meget under min standard, og det kan man jo også se, når man kigger på mig i forhold til de fyre, der er her. Ja. Det er jo slet ikke, det når slet ikke mit niveau. Altså, jeg er nødt til at være ærlig over for ham. Det kommer aldrig til at ske alligevel, og det tror jeg også godt, han inderst inde ved. Ellers er der i hvert fald lidt galt med ham, men det er jo også sådan at give ham falske forhåbninger. Du har ikke så meget mere at spørge om? Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Jeg ikke, det skulle være. Hvordan hørte du så om det her speak, der hedder på Vordingborg? I suppose. Må jeg tage et billede af dig, inden du smutter? Ja, det må du gøre. Move again. I don't know if it's last time. Hun ved, at fyren har gået på rigmandskostskolen Herlufsholm. Min fyr, han skal have hele pakken. Han skal have penge, ja, men det nytter jo ikke noget, hvis han bare er sådan grim en. Han skal jo også være pisselækker. Han skal være lige så lækker som mig. Derfor har hun høje forventninger til dagen. Og for at hjælpe sig af med nervøsiteten, har Melanie inviteret sin veninde Nadja forbi inden daten. Hej Nadja! Ja, lidt. Nadja, hun er en af mine rigtig gode veninder. Hun ved, hvad jeg vil have. Han hedder Anders Frederik, og han er gået på Herlufsholm. Nå, så det er en af de fine, du skal ud med. Ja, det bliver lidt spændende. Ja. Vil du have sukker i? Ja, det vil jeg gerne. Jeg tror, at han er super lækker, og han har styr på det hele, og har en rigtig fed uddannelse, og han bare er lige, som jeg vil have det. Thomas er 30 år og fra København. Han er selvstændig og ejer sit eget firma, No Limit Car Wrapping, der pakker biler ind i reklamefolie. Ja, det er perfekt, det der. Thomas går ekstremt meget op i sin krop. Og hader, når andre ikke gør det. Værste, jeg ved ved en kvinde, det er, hvis hun har en bred røv eller har vinkearm. Deres arme, de skal altså ikke være større end min håndled, og deres røv skal ikke være bredere end det der. Thomas er far til pigerne Selina på 5 og Cecilia på 3. Jeg elsker at være far, og mine piger, det er jo mine prinsesser. Er I klar? Ja, og pigerne er altid med på råd, når far skal på date. Mine piger, de vil altid være nummer 1. Så min kommende kæreste, hun er nødt til at passe ind i vores familie. I København er Thomas ved at gøre sig klar til en blind date. Efter at have skrevet med en pige kun 1 dag på Facebook, har han allerede inviteret hende ud.
Hun var frisk nok på at tage med på en date, hun har mødt mig før nogensinde, så hun må være frisk jo. Thomas' ven Alex er kommet forbi for at se, om daten er et godt valg. Kender du hende der, Alex? Nej, det gør jeg ikke. Er hun sendt på date? Hun ser meget godt ud på hendes billeder, så hvis der ikke er nogen vinkearm og nogen stor numse, så lever hun jo op til mine forventninger. Hvad laver du så egentlig til din hverdag? Jamen, jeg skal jo starte på Journalisthøjskolen her til januar. Ja, så er du sgu da meget klog, er du? Ja, det er jo for lidt. Journalist, er det ikke også sådan noget som politik og sådan noget? Jo. Er det ikke det samme? Jo, lidt. Journalist er politiker-agtigt, er det ikke? Jo. Det er i hvert fald sådan, at jeg skal vide meget om mange ting. Der er 2 farver, ved jeg. Ja. Så er rød, og så er der blåt, ikke? Ja. Og så er der grøn. Grøn, det står jo for økologi, ikke? Og så er det sådan meget grøn og tænker meget på miljøet, ikke? Og det er sådan ligesom,